den der? Yes. Der var så lige en mere. Det er ikke helt præcis, altså det er, hvad det består af, men det er altså noget hæftigt noget. Det er derfor, jeg har handsker på. Vi starter med at selvfølgelig sørge for gulvet er helt jævnt. Og kommer en præmer på, som er en damsbær. Så limer den med en stav 455. Ej, det er godt. Kommer cirka 1400-1600 gram på per kvadratmeter. Og så lægger vi trægulv på. Og skal lægges ned inden for 20 minutter, det vi har limet ind. Og så skal det have en behandling bagefter. Så går det bliver sleven, og så får det en eller anden slags behandling. Der er ikke noget med skruer eller søm? Eller? Ikke i stueetagen her. Første sal og anden sal, der skal skrues, og der skal propper i. Der bliver det ikke limet. Hvor langt er sådan et gulvbræt egentlig? Hvad meter? Det er lidt uheldigt nogle gange. Fordi når du skal rundt om søjler og det ene eller andet, og du skal være to mand til at håndtere dem, når de er så lange, men det lykkes da. Hvor lang tid tager det at lægge sådan en gulv her? Jamen nu vil jeg skyde på, nu er der 290 kvadratmeter hernede. Det tager nok 4 dage. For montering af trægulvet kun. Så kommer alt andet ved siden af.